learningphrases.com fadlan subscribe sar kanaalka youtube kayaga in qatar la galo at bære en risiko at bære en risiko at bære en risiko si taxaddar leh in loo dhageysto at lytte omhyggeligt at lytte omhyggeligt at lytte omhyggeligt in la haqabtiro baahida macmiilka at tilfredsstille en kundes behov at tilfredsstille en kundes behov at tilfredsstille en kundes behov in lega gudbo wadada at krydse vejen at krydse vejen at krydse vejen in qofla afiyo at tilgive nogen at tilgive nogen at tilgive nogen in la qallajiyo labandayada at tørre vasketøjet at tørre vasketøjet at tørre vasketøjet in la sawiro sawir at tegne et billede at tegne et billede at tegne et billede in la soo qoro e-mail at skrive en e-mail at skrive en e-mail at skrive en e-mail in la ilaabo passwordka at glemme passwordet at glemme passwordet at glemme passwordet in la daba gala ujeedo at forfølge et mål at forfølge et mål at forfølge et mål in la tirtiro fail ama galka at slette en fil eller mappe at slette en fil eller mappe at slette en fil eller mappe in lagu noolaado Berlin at bo i Berlin at bo i Berlin at bo i Berlin
In aan timahayga mudoobeyo. At farve mit hår. At farve mit hår. At farve mit hår. In la qaado ama la sameeyo daraasad. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse. In qof la aaso ama la duugo. At begrave nogen. At begrave nogen. At begrave nogen. En taxi la soo qaato. At tage en taxa. At tage en taxa. At tage en taxa. In la laalaabo waraqada diyaaradda. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. In la wada baskil. At køre på cykel. At køre på cykel. At køre på cykel. In la bara charmal. At undervise i tysk. At undervise i tysk. At undervise i tysk. Inged la koro. At klatre et træ. At klatre et træ. At klatre et træ. In albabka la garao. At banke på døren. At banke på døren. At banke på døren. In ayga la socodsiyo. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. Illa sahmiyo dunida. At udforske verden. At udforske verden. At udforske verden. In la hishodo. At føle sig skamfuld. At føle sig skamfuld.
at føle sig skamfuld. In the blood is so. Megalada. At genopbygge byen. At genopbygge byen. At genopbygge byen. Illa dirigelio kuwa kale. At inspirere andre. At inspirere andre. At inspirere andre. In anqofna laga tagin. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. In la gursada nag. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. In la rinjiyeeyo qofka sawirkiisa. At male et selvportræt. At male et selvportræt. At male et selvportræt. En fejlauretio. At overføre en fil. At overføre en fil. At overføre en fil. In la disabundo. At konstruere en bro. At konstruere en bro. At konstruere en bro. In madhahanun ku qabto. At have hovedpine. At have hovedpine. At have hovedpine. In la istimala telefon. At bruge en telefon. At bruge en telefon. At bruge en telefon. In la tababaro shaqale. At træne en ansat. At træne en ansat. At træne en ansat. Illa amina sahib. At stole på en ven. At stole på en ven. At stole på en ven. In la uro. At lugte dårligt.
At lugte dårligt. At lugte dårligt. In qof laga helo. At beundre nogen. At beundre nogen. At beundre nogen. In lavuno tufah. At spise et æble. At spise et æble. At spise et æble. In lagu dhawaaqo dagaal. At erklære krig. At erklære krig. At erklære krig. In laga dhex doorto. At vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. En la dawado film. At se en film. At se en film. At se en film. En qof loo saabo tumo. At klappe af nogen. At klappe af nogen. At klappe af nogen. En ukun la shilo. At stege et æg. At stege et æg. At stege et æg. En shay gaanta lagu dhigo. At konfiskere noget. At konfiskere noget. At konfiskere noget. In la cambareeyo shaqadaada. At afstå fra vold. At afstå fra vold. At afstå fra vold. In ilahay la bariyo. At bede til Gud. At bede til Gud. At bede til Gud. En qof la tartamo ama lagu adkeeyo. At udfordre nogen. At udfordre nogen. At udfordre nogen. In dunida la bedelo. At ændre verden. At ændre verden. At ændre verden. In la aqoonsado qofka laga shakisan yahay. At identificere den mistænkte.
At identificere den mistænkte. At identificere den mistænkte. In la muujiyo fikir ku saabsan shay ama wax. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. In qof wax laga raali geliyo. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget. In la wajaho xoogaa dhibaatooyinka. At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. En fejl la radio. At søge efter en fil. At søge efter en fil. At søge efter en fil. En larmus. At forblive stille. At forblive stille. At forblive stille. In laga qayb galo kulan. At deltage i møde. At deltage i møde. At deltage i møde. In untale def shido. At fordøje mad. At fordøje mad. At fordøje mad. In aan waxba la ogaanin. At vide alting. At vide alting. At vide alting. In la karkariyo ukumaha. At koge et æg. At koge et æg. At koge et æg. In la maamulo koox. At styre et team. At styre et team. At styre et team. In la adadiya dadka. At undertrykke folket. At undertrykke folket. At undertrykke folket.
إن مدحوين حلك لغا قادو. At anklage en præsident. At anklage en præsident. At anklage en præsident. In gacmaha la isqabsado. At holde i hånden. At holde i hånden. At holde i hånden. In la sharho kaftan. At forklare en vits. At forklare en vits. At forklare en vips. In la nadifiyo suliga ama muskusha. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. In la aqbalo asumada. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. In hawada la wasaqayo. At forurene luften. At forurene luften. At forurene luften. In sidi iyal loo dhaqmo. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. In computer kan la shido ama la daro. At tænde for computeren. At tænde for computeren. At tænde for computeren. In la maamulo shirkad. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. In lacag badan lagu bixiyo. At koste en formue. At koste en formue. At koste en formue. In wax laga fikiro. At tænke på noget. At tænke på noget.
At tænke på noget. En مشروع لا باب له. At organisere et projekt. At organisere et projekt. At organisere et projekt. In maalin walba la sameeyo. At træne dagligt. At træne dagligt. At træne dagligt. In la jeclaado. At blive forelsket. At blive forelsket. At blive forelsket. In lo fire ballan. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte. In aana laga liso sa. At malke en ko. At malke en ko. At malke en ko. In lo oye sidi iyal. Amma ilmo. At græde som et barn. At græde som et barn. At græde som et barn. En kori lagado. At bære en pistol. At bære en pistol. At bære en pistol. Indul kan godt lage kodder. At grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. In la sharho qolkaaga. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. In dolsho lo kala qaybiyo gabal gabal. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. In aan qofna wax loo dhimin. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. In la asteyo ama la huso. Marhaladda kala gurka. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej.
At stå ved en skillevej. In habeenkii oo dhan wax la barto. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. In beris la cario. At koge ris. At koge ris. At koge ris. In la dayaa tiro gari. At reparere en bil. At reparere en bil. At reparere en bil. In hadaf lagu guuleysto. At opnå et mål. At opnå et mål. At opnå et mål. En kofla garao. At banke nogen. At banke nogen. At banke nogen. En lo ordo ordada. At løbe en maraton. At løbe en maraton. At løbe en maraton. In la bilabo, in la fahmo. At begynde at forstå. At begynde at forstå. At begynde at forstå. In musikada la hakio. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. In aqoon la kasbado. At erhverve viden. At erhverve viden. At erhverve viden. In la hurdo. At falde i søvn. At falde i søvn. At falde i søvn. In la badbadio nolol. At redde et liv. At redde et liv. At redde et liv. In la isku qariya kaynta. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. In la isla walo.
At blive sindssyg. At blive sindssyg. At blive sindssyg. In lagu guldarreista tijabo. At fejle en test. At fejle en test. At fejle en test. En imtihan lagu baso. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. In loo hoggaansamo sharciga. At overholde loven. At overholde loven. At overholde loven. In wax laga hadlo. At tale om noget. At tale om noget. At tale om noget. In lagaro hadafka. At nå målet. At nå målet. At nå målet. In laqato ashar ku saabsan biyaanada. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner. Inqof lagu casuume haflad. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. In laqirto qalad. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. En hæsle hæsso. At synge en sang. At synge en sang. At synge en sang. In lalahado gari. At eje en bil. At eje en bil. At eje en bil. In mustaqbalka la saadaliyo. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. En boliska
lala shaqeeyo. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. In la degdego. At skynde sig. At skynde sig. At skynde sig. In macallinka lala murmo. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. In la wadaago qol. At dele et værelse. At dele et værelse. At dele et værelse. In la qaado ulays. At løfte vægte. At løfte vægte. At løfte vægte. In misan kugu kordo. At tage på i vægt. At tage på i vægt. At tage på i vægt. In la badiyada dadaalada. At øge indsatsen. At øge indsatsen. At øge indsatsen. In albab kala hiro. At lukke døren. At lukke døren. At lukke døren. In loyero. Ambulans. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. In lacag la deymiyo. At låne penge ud. At låne penge ud. At låne penge ud. In anqofna la waxyeelaynin. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. In at charto idiyaha farahaga. At klippe fingernegle. At klippe fingernegle.
At klippe fingernegle. In la ilaaliyo cabirka dhexdhexaadnimada. At opretholde lige vægt. At opretholde lige vægt. At opretholde lige vægt. In lagu celiyo sadarka. At gentage sætningen. At gentage sætningen. At gentage sætningen. In lagu biro hisbi siyaasadeed. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. In gaanta lagu dhigo fursad. At gribe en chance. At gribe en chance. At gribe en chance. In la turo dagah. At kaste en sten. At kaste en sten. At kaste en sten. In la xiro dambiile. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel. In la disso kalsoni. At skabe tillid. At skabe tillid. At skabe tillid. In television laga soo dhex muuqdo. At komme på TV. At komme på TV. At komme på TV. In lahadar daman. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant. In hukun lola degdego. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. In la ababulo koox musikistayaal ah. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. In la caawiyo waalidiin. At støtte forældre.
At støtte forældre. At støtte forældre. At sælge et produkt. At sælge et produkt. At sælge et produkt. In la siya shoko an mushahar badan lahayn. At give et incitament. At give et incitament. At give et incitament. In gacanta lagu dhigo hubka sharci darrada ah. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. In la hukuma wadan. At regere et land. At regere et land. At regere et land. In la shumiyo rah. At kysse en frø. At kysse en frø. At kysse en frø. En shay udurdar lo sameyo. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. En dibka la xaliyo. At løse problemet. At løse problemet. At løse problemet. En qofla lido. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. En la ihtiramo dimaha kale. At respektere religioner. At respektere religioner. At respektere religioner. In la inkiro otsi. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. En din aloge i stago. At træde til side. At træde til side.
At træde til side. In la go'aansado, in wax la sameeyo. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. En bank eller dog. At røve en bank. At røve en bank. At røve en bank. En rumeo ila. At tro på Gud. At tro på Gud. At tro på Gud. In lehigadio eri. At stave et ord. At stave et ord. At stave et ord. In la yereyo shaqala anta. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. In gamma hala isku salamo. At give hånd. At give hånd. At give hånd. In la so daho. At være sent på den. At være sent på den. At være sent på den. In wax lagu tiirsanaado. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. In lo dabal daga sanad guuro. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. In la abiro di karka. At måle blodtryk. At måle blodtryk. At måle blodtryk. In la daro shuma. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. In hoga laga nasto. At tage en pause. At tage en pause.
at tage en pause. In diyarad larra'o? At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. Illa sadaliye imelada. At forudse vejret. At forudse vejret. At forudse vejret. En kofle avier. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. Illa sige wano. At give et råd. At give et råd. At give et råd. In glas la farucio. At tømme et glas. At tømme et glas. At tømme et glas. In la iska ilaaliyo dhibaatooyin. At undgå problemer. At undgå problemer. At undgå problemer. In laga warsugo. At se fremad. At se fremad. At se fremad. En kofle af lagadeo. At fornærme nogen. At fornærme nogen. At fornærme nogen. En formel buhio. At udfylde en formular. At udfylde en formular. At udfylde en formular. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. In la barto luqadda jarmalka. At lære tysk. At lære tysk. At lære tysk. In la safra dibadda. At rejse udenlands. At rejse udenlands.
At rejse udenlands. En kofle sordaweyo. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. In ilka halaadayo ama la rumaysto. At børste tænder. At børste tænder. At børste tænder. In laga badbaado dhul gariir. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. In albabka xog loo xiro. At smække døren. At smække døren. At smække døren. In loo duulo dayaxa. At flyve til månen. At flyve til månen. At flyve til månen. En kanal YouTube, la subscribe kreyo. At tegne abonnement på en YouTube kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. In la fisho, waha uguhun. At forvente det værste. At forvente det værste. At forvente det værste. In la joojiyo sigaar cabista. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. En kof, kof kale, logu varero. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. En kof lagu daido. At imitere nogen. At imitere nogen. At imitere nogen. En sharciga lagu ciyaaro. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne.
in shaqo lagu dhameeyo 7 maalin gudaheed. At gennemføre en opgave på 7 dage. At gennemføre en opgave på 7 dage. At gennemføre en opgave på 7 dage. En la siger kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. En magac lagu qayliyo. At råbe et navn. At råbe et navn. At råbe et navn. En sha labo. At drikke te. At drikke te. At drikke te. En mørke koad lader med jo. At slutte først. At slutte først. At slutte først. En koh lala tiro. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. إلا حسابية فايدة ذا. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. إلا قدر بروتين. At indeholde gluten. At indeholde gluten. At indeholde gluten. At pacificere en region. At pacificere en region. At pacificere en region. In aad maskaxda ka shaqaysiiso. At beslutte sig. At beslutte sig. At beslutte sig. En adalet lo dagalamo. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. In la iska inda tiraca qabadaha. At ignorere konsekvenserne.
at ignorere konsekvenserne. At ignorere konsekvenserne. In waqti wa'an la qaato. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. En fejl la sameyo. At oprette en fil. At oprette en fil. At oprette en fil. In jawab loo helo su'aasha. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. In qof tilmaan laga bixiyo. At beskrive en person. At beskrive en person. At beskrive en person. In la saadaaliyo duni nabad leh. At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden. Sida qof loogu dhiirigeliyo in uu cuno cunto caafimaad leh. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. En sharci la jabiyo. At bryde loven. At bryde loven. At bryde loven. Illa ilaliya marqati. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. In la helo bilada abaalmarinta. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. In la fasira dokumenti. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument.
En sual la weidiyo. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. In la ururiyo shambadaha. At samle frimærker. At samle frimærker. At samle frimærker. In qofla weeraro. At angribe nogen. At angribe nogen. At angribe nogen. En la tilbedigto. At knæle. At knæle. At knæle. En qofla la ciyaaro qoobka ciyaar. At danse med nogen. At danse med nogen. At danse med nogen. In Paris lo guro. At flytte til Paris. At flytte til Paris. At flytte til Paris. In la salame deris usub. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. In doorashada lagu guuleysto. At vinde et valg. At vinde et valg. At vinde et valg. En babur la wado. At køre bil. At køre bil. At køre bil. En shirkat la asaso. At grundlægge en virksomhed. At grundlægge en virksomhed. At grundlægge en virksomhed. In loo ogolaado qof inuu wax sameeyo. At tillade nogen at gøre noget. At tillade nogen at gøre noget. At tillade nogen at gøre noget. En qof wax la hadso. At misunde nogen for noget. At misunde nogen for noget. At misunde nogen for noget. En holo la qudiyo. At give et dyr mad. At give et dyr mad. At give et dyr mad.
in la shaqaysta lacag. At tjene penge. At tjene penge. At tjene penge. In la fahmo maskahiyan. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten. En qof wax lagu raaco. At være enig med nogen. At være enig med nogen. At være enig med nogen. In la qiyaaso qof da'diisa. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. Inqof wax isbaro. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. In la sochita darenka. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. In alle nye tabin. Aldrig at give op. Aldrig at give op. Aldrig at give op. En qofle wareriyo. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. In lagu dhinta yaraanta. At dø ung. At dø ung. At dø ung. In qof lagu qasbo inuu wax sameeyo. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. En hæsle så det tjo. At download en sang. At download en sang. At download en sang. In wahla burburiyo. At ødelægge noget. At ødelægge noget. At ødelægge noget. In fejl kopiere.
At kopiere en fil. At kopiere en fil. At kopiere en fil. In ay lo dawado? At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. In Lord into coronavirus. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. In ben la scelgo. At lyve. At lyve. At lyve. In qof ahsan lo sameyo. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. In ladilo diqsi ama tihsi. At dræbe en flue. At dræbe en flue. At dræbe en flue. In guriga lagu laabto. At vende hjem. At vende hjem. At vende hjem. In badeecad laga keeno wadan kale. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. In lagu daro xoga sonkora. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. In la aqriya warqat. At læse et brev. At læse et brev. At læse et brev. In musharrah la taageero. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. In dawlad la sameeyo. At forme en regering. At forme en regering.
At forme en regering. In dunida la maamulo. At regere verden. At regere verden. At regere verden. Indirta la warabio. At vande planter. At vande planter. At vande planter. In la noqdo garyaqan. At blive advokat. At blive advokat. At blive advokat. En saur la balario. At forstørre et billede. At forstørre et billede. At forstørre et billede. En koflo bahdo. At begære nogen. At begære nogen. At begære nogen. En lager dæk dårto. Mit karabto. At vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. In qof laga dhaadhiciyo in uu wax sameeyo. At overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. En bog la dabo. At printe en bog. At printe en bog. At printe en bog. Illa tabto maqar keda. At røre hendes hud. At røre hendes hud. At røre hendes hud. En habla siya sahib. At kramme en ven. At kramme en ven. At kramme en ven. En lagla kasario. At spille penge. At spille penge. At spille penge. In la ilalia sirta. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed.
Illa iska tago. At gå væk. At gå væk. At gå væk. Illa qorsheya aroos. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. Illa utsado shaqo. At ansøge om et job. At ansøge om et job. At ansøge om et job. En ødle dybto. At afgive stemme. At afgive stemme. At afgive stemme. En rundt der har lagt gado. At opdage sandheden. At opdage sandheden. At opdage sandheden. In la ayriyo ama la buriyo ruh da hun hun. At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. Indon la qarqiyo. At sænke en båd. At sænke en båd. At sænke en båd. Sida at tishahay inad yesho. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. In laga sheegto ama laga cawdo walaa. At lide af depression. At lide af depression. At lide af depression. In la chuchio. At trække stikket. At trække stikket. At trække stikket. In makarafonka lagu dhex qayliyo. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. In ballan lagu galo, in la caawiyo. At love at hjælpe. At love at hjælpe. At love at hjælpe.
In lordak masikan gera. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. In warshad laga shaqeeyo. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. En kofle kanino. At bide nogen. At bide nogen. At bide nogen. En lakirto dembi. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. In lagu hadlo luqad. At tale et sprog. At tale et sprog. At tale et sprog. In su'al laga jawabo. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. In la furo taqadda ama darishada. At åbne et vindue. At åbne et vindue. At åbne et vindue. In la dalbo pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. In la iskeli damaa. At modstå fristelse. At modstå fristelse. At modstå fristelse. In qof lo raaxeyo. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. In lo labisto sida amiret. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. In la diro farin qoraaleed. At sende en besked.
At sende en besked. At sende en besked. In laga doda mautul. At diskutere et emne. At diskutere et emne. At diskutere et emne. En kof at uhisto. At savne nogen. At savne nogen. At savne nogen. In la iska inda tiro farriin qoraala. At ignorere en besked. At ignorere en besked. At ignorere en besked. In qof laga saara koox. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. In barya ama naharis la weydiisto. At trygle om noget. At trygle om noget. At trygle om noget. In pasaporka laga qaada sawir iskaana. At scanne dit pas. At scanne dit pas. At scanne dit pas. In ad hanaqdo. At miste kontrol. At miste kontrol. At miste kontrol. In la siyo dein. At yde et lån. At yde et lån. At yde et lån. En dip sababo. At skabe problemer. At skabe problemer. At skabe problemer. En laga labto shakalusie. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. Illa soo aftaro qandaraas. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. In la qaban qaabiyo kulan. At arrangere et møde. At arrangere et møde.
at arrangere et møde. Inlagato bog. At købe en bog. At købe en bog. At købe en bog. En shaksi ahaan loola kulmo. At møde en person. At møde en person. At møde en person. En lag laga qaado. At afkræve et gebyr. At afkræve et gebyr. At afkræve et gebyr. En la nolado. At overleve. At overleve. At overleve. En qof loo raaco gegida diyaaradaha. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. In lagu dhawaaqo shay cusub. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. In la xirto oo kiyaale. At bære briller. At bære briller. At bære briller. In faraska laga saaro dabarka maqaarka lagu fariisto. At sadle en hest. At sadle en hest. At sadle en hest. En loqutbeye dageiste. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. In la arfo. At dufte godt. At dufte godt. At dufte godt. In qofla dagro. At forråde nogen. At forråde nogen. At forråde nogen. In la qabto balambalis. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. En
in la xoreeyo la hayste. At befri et gissel. At befri et gissel. At befri et gissel. In la hisabiyo illa 10. At tælle til 10. At tælle til 10. At tælle til 10. In la helo fursad labad. At få en chance til. At få en chance til. At få en chance til. Indig lagu deqo. At donere blod. At donere blod. At donere blod. learningphrases.com Fadlan, subscribe sar kanalka YouTube kayga.